sammen, og velkommen til Solo-kanalen. I dag spiller vi Speedrun, men jeg har en plan. I dag må vi kun tegne i én farve. Så det bliver lidt svært, men vi kan godt klare det. Det skulle være en pizza, men nej, jeg nåede ikke noget. Det ser da godt ud med ost og pepperonier, men hvad er det der sorte? Det er lige mit spørgsmål. Jeg giver den 2 stjerner. Hvad er næste? Pizza. Det er da meget godt. Jeg giver den 3. Men ja, jeg ved ikke rigtigt, men jeg giver den faktisk 3. Den er faktisk... Hvad er det der? Jeg kan ikke se, hvad det der er. Ikke der. Jeg kan ikke se, hvad det er, men... Pizza! Men... Først så troede jeg, det var en pizzataske. Jeg giver den 2 stjerner. Jeg kan nå ikke igen. Jeg kan ikke lide, når den ikke er farve. 1 stjerne. Det var meget... Jeg giver 2 stjerner på grund. Det var meget flat, men den var ikke farvet. Okay. Hvordan kunne den vinde? Ej. Nå, men... Ja. Så vi må kun vælge én farve til den næste runde. Og vi ved jo ikke, hvad der kommer til i næste runde. Kom nu. Så... Jeg vælger... grøn. I dag så vælger vi grøn. Vi vælger grøn for den her, så vi skal vente til næste runde. Okay, nu starter den. Nej. Vi må kun bruge grønne farver. Ligesom band, ligesom der er nogen, der synger. Så nu kan man kun bruge grøn. Jeg tegner Stickman. Det er lidt svært. Jeg skal lige det hele ud. Så er der et, der har... Kom. Nej, det ser da godt ud. Nej, vi har ikke så meget tid, men der, en der, var det ikke så? Det ligner med et tæt. Så er der en tromme her.
Altså, det er meget godt, men... Ja, der er noget, der man ligesom, hvis I kan se. Hvad er det? Et stjerne. Men jeg ved, hvad det er. Så meget. Næste farve, jeg vælger, er gul. Det er det, jeg vælger. Jeg vælger gul, grund jeg synes, gul er en flot farve. Og ja, så jeg vælger gul. Og nu skal vi bare vente til næste runde. Pindegun.